når man har set noget på for eksempel YouTube, et eller andet, de har lavet et eller andet, så kan man tænke på, hvordan man kan lave det om. Og så fandt jeg på, at jeg kunne gøre det på den der måde. Okay, men virker det så bare første gang? Nej, det er lidt svært at få det til at virke. Nogle gange så er der nogen, der går i ring med nogle systemer, og så nogle gange så er der... det er ret svært nogle gange. Så. Okay, men hvordan fandt du så ud af det? Jeg prøvede mig egentlig bare frem. Hvad er vi ved, skal? Nu har vi jo en hund, ikke? Ja. Så skal de jo se, at vi har en hund. Det skal da. Der er hunden. Okay. Det er fedt, hvis man kunne sætte sådan en halsbånd på den. Man kan godt kigge lidt langt. Hvad så når noget det ikke virker? Bliver man så ked af det? Så må man bare prøve forfra. Okay. Er det sådan, man gør? Ja, prøv man Bliver bare. man ikke træt af det på noget tidspunkt? Jeg gør det. Hvad er det sådan? Jeg kan godt se, at det er skævt. Det ser dumt ud. Mit hjem, Frederik. Mit hjem, Frederik. En af Frederiks hus måske. Hans politihund. Får du den hjem? Men... Dør. Dør gato.